Hej og velkommen til fremlæggelsen af min kemirapport, som omhandler reaktionsskemaet for natron. Vores problemformulering er, at vi på vis har fået udleveret en seddel fra vores kemilærer, og på sedlen har han skrevet 4 reaktionsskemaer ned, som vi har tegnet her. 3 af disse reaktionsskemaer er usande, og vores formål med forsøget er derfor at finde frem til den eneste rigtige. Men lad os starte med at kigge på lidt teori, fordi det som vores kemilærer egentlig har skrevet er reaktionsskemaet for natriumhydrogencarbonat, også kendt som natron. Det er en ionforbindelse, da den består af 2 ioner, nemlig den positivt ladede natrium-ion og den negativt ladede hydrogencarbonat-ion. Stoffer bruges ofte i husholdning som hævemiddel, blandt andet når man bærer æbleskiver og andre kager. Og når man så går teorien ud på, at når man ophedder natron, afgiver stoffet gasser, hvilket betyder, at der fremkommer en kemisk reaktion. Vi vil bruge 2 forsøg til at bestemme den rigtige reaktionsskema. Den ene forsøg er et kvalitativt forsøg, mens det andet forsøg er et kvantitativt forsøg. Og her har vi metoden på, hvordan vi gør og hvordan vi opsætter forsøget. Men jeg har faktisk forklaret det med den her tegning i stedet for, hvilket er meget nemmere. Som vi kan se her, så har vi i den kvalitative forsøg opstillet 2 reagensglas, hvor det ene reagensglas indeholder natron, mens det andet reagensglas indeholder kalkvand. Det der er ideen i det her forsøg er, at vi opheder natron. Så den gas, der bliver dannet, når man opheder det, kommer over i kalkvandet og blandes sammen. Altså de danner til sammen en kemisk reaktion og en reaktionsrest. Og denne reaktionsrest skal vi kigge på og måle, og så skal vi afgøre med en pH-indikator papir, om det er et syre eller der er tale om en base. I figur 3 kan vi se, at vi har opstillet det kvantitative forsøg. Og det der er ideen, det er, at vi ganske enkelt opheder natron. Og så skriver vi ned, hvor meget natron der er forsvundet før ophedning, og så bagefter, hvor meget der er så forsvundet efter ophedning. For på den måde at finde ud af, hvor meget natron der er tilbage, og hvor meget af den der har været gas. Så her har vi så skrevet lidt om sikkerhed og risiko og risici, og vi arbejder jo med nogle lidt farlige, ikke helt ufarlige stoffer, da både natriumhydrogencarbonat og mættet kalkvand er ætsende. Derfor skal vi huske sikkerhedshandsker samt kirtler i forsøget. Desuden kan vi risikere at komme til at sprænge glasset ved opvarmning, og det betyder også, at vi skal bruge sikkerhedsbriller, så vi ikke på nogen måde får det her knuste glas i øjet, hvis det nu skulle ske. Men her kan I så se, at vi har opstillet en skema for den kvalitative forsøg, og her har vi så opstillet skemaet for den kvantitative forsøg. Bagefter har vi ud fra de her resultater og observationer lavet en række opgaver, og vi har startet med en kvalitativ forsøg. Der blev dannet et bundfald i kalkvand til påvisning af carbondioxid, og så vil reaktionsskemaet se sådan her ud. Ud fra den kvalitative forsøg kunne vi allerede udelukke 2 af reaktionsskemaerne, og det var nemlig reaktionsskema nummer 1 og nummer 2. Hvis vi starter med at kigge på nummer 2, så mener reaktionsskema nummer 2, at der ikke blev dannet vand under ophedning af natron. Men som vi kan se her, så bliver der dannet dug eller damp på reagensglasset indeholdende natron. Og det her har så rent faktisk været vand i gasform. Men siden at reaktionsskema nummer 2 påstår, at der ikke opstår vand under ophedning af natron, så kan vi ud fra det konkludere, at reaktionsskema nummer 2 er usand. Derfor har vi streget den over. Men reaktionsskema nummer 1 indeholder ikke nogen form for karbonatforbindelser, men det har vi jo lige påvist, at der er ved bundfaldet. Som vi kan se her, så er der karbonat, altså calcium
calciumkarbonat i bundfældet, selvom at reaktionsskema nummer 2 påstår, at der ikke er. Og derfor kan vi med fordel også udelukke denne reaktionsskema. Så nu hvor vi har reaktionsskema 3 og 4 tilbage, har vi så kigget på resultaterne fra den kvantitative forsøg. Og det vi har gjort, det er, at vi har udregnet den molare masse, massen og stofmængden for hver stof reaktionsskemaerne påstår, der bliver dannet, eller mener, der bliver dannet. Og det har vi så taget ind i den her tabel. Her er tabellen for reaktionsskema nummer 3 og reaktionsskema nummer 4. Bagefter har vi så udregnet afvigelsen i procent, for at på den måde at finde ud af, hvor tæt reaktionsskemaerne egentlig er i forhold til vores resultater i forsøgene, i en kvantitativ forsøg. Og vi har brugt den her formel til at udregne det. Og som vi kan se, har reaktionsskema nummer 3 en afvigelse på 6,29%, mens reaktionsskema nummer 4 har en afvigelse på 22,55% ifølge vores forsøg. Ud fra det, så peger det faktisk meget på, at reaktionsskema nummer 3 er den mest rigtige. Og det er jo til dels på grund af, at afvigelsen er så meget lav i reaktionsskema nummer 3 i forhold til reaktionsskema nummer 4. Hvis man også tænker lidt logisk, så siger reaktionsskema nummer 4 ellers, at der bliver dannet natriumhydroxid i ophedning af natron. Men når man tænker sig om, så er natriumhydroxid jo et farligt stof, så kan virke ætsende. Og derfor så vil det jo ikke give mening at bruge natrium til baning, hvis det fremkaldes sådan et farligt stof. Så hvis vi også skal tænke i de logiske baner, så vil det jo give meget mere mening, hvis man overstreger reaktionsskema nummer 4. Så derfor er vores derfor mener vi så, at reaktionsskema nummer 3 er den rigtige. Vi har selvfølgelig også taget højde for fejlkilderne, som vi har beskrevet her, og mange af dem har været årsagen til, at vi har fået en afvigelse på 6,29%. Men selvfølgelig, den har været tættest på vores forsøg, og derfor så mener vi, at den reaktionsskema nummer 3 er den rigtige. Så det, der bliver dannet, når man opheder natron, er, der bliver dannet carbondioxid, der bliver dannet vand, og så bliver der dannet soda, hvilket er også meget almindeligt. Som vi også beskrev i opgave 8. Når man bærer kære indholdet natron, så vil det også nogle gange give et bismag af soda. Og det giver også meget mening i vores reaktionsskema. Så derfor er reaktionsskema nummer 3 med en afvigelse på 6,29%, mens reaktionsskema nummer 4 havde en afvigelse på 22,55%. Så ved hjælp af udvalgsmetode har vi fået frem til den rigtige reaktionsskema, og det er vores opgave. Tak fordi du lyttede med.